Kender alle de andre deres seksualitet? Jeg er biseksuel, og jeg fandt ud af det, fordi jeg kan lide begge, sådan alle køn. Det har Alberte på 13 år spurgt mig om i mit nye program Alle de Andre. Jeg føler, alle andre på min alder bare siger, de er hetero, hvor jeg føler mig sådan lidt udenfor med min seksualitet på en måde. Jeg kunne godt tænke mig at snakke med jer om seksualitet. Victor og Hjalmar, kendte I jeres seksualitet, da I var 13? Jeg var ret sikker på, at jeg var heteroseksuel. Jeg nåede heller aldrig at komme i tvivl, tror jeg faktisk. Jeg har altid været meget stor fan af det kvindelige køn. Alle er heterofile, fordi det er den normale seksualitet. Og så er der mig, der sådan ligeagtigt har fundet ud af, at man er biseksuel. Jeg kan huske, at jeg havde en periode, hvor jeg... Jeg ved ikke, om det var fordi, jeg gerne ville virke interessant, eller om det var fordi, jeg oprigtigt var i tvivl. Men hvor jeg nåede at tænke, jamen er jeg biseksuel? Er jeg til både mænd og kvinder? Og jeg nåede også at sige det til nogen, og fik en ret hård reaktion igen, egentlig. Altså negativ? Ja, men sådan, altså, og det var også, der var nogle drenge, som jeg nok egentlig ikke skulle have åbnet op for. Altså, jeg tror, hvis jeg havde åbnet op for en god ven eller sådan noget, så havde jeg måske fået en anden reaktion. Men kan man vide, hvilken seksualitet man har, når man er 13? Altså, er det ikke meget naturligt, at man ikke ved det 100% endnu? Jo, jeg tror, at sagtens, du kan gå rundt og tro noget, når du er 13, og så når du er 18, så har du det på en helt anden måde, ikke? Ja, ja. Hvordan kan du mærke, at du er biseksuel? Det er bare, når jeg sådan kan føle, fordi at det der med, at nogen kan føle, at de kun er til ét køn, så kan jeg ligesom føle, at jeg er til alle køn. Fordi så ser jeg en dreng, og så sådan, wow, og så ser jeg en pige, og så tænker jeg, wow. Altså, jeg kan huske dengang, at jeg var 13-14 og blev opmærksom på, at man havde en seksualitet. Der var jeg også i tvivl om, hvad det skulle være, eller hvad man siger, fordi jeg bare synes, når for eksempel jeg så film, at alle var mega lækre. Du kan sagtens faktisk blive forelsket i din bedste kammerat, uden at vide din forelskelse. Og det samme, du kan se nogen på film, og så kan du blive betaget af et eller andet menneske. Ja. Uden at vide, hvad det i og for sig er, om du bare er fascineret, eller om du rent faktisk er forelsket. Men jeg kan også huske, hvis du lå og tænkte på en pige eller en skuespiller, du havde set, hvis det var mega flot. Og så kom du til at tænke på Peter fra klassen. Og så man er sådan... Den er stadig ikke. Ja. Så det meningen var i dit hoved, og så skulle den slukke lige med det samme, hvis du ikke præcis, var homoseksuel. Og så var man sådan gud-agtig, ikke? Ja. Men jeg tror aldrig, altså for alvor, jeg har tænkt over det, men jeg nåede lige at have sådan nogle... Skal du lige tænke over ting-agtig? Ja. Alberte, hun siger jo, at selvom hun aldrig har prøvet at være forelsket i nogen, så ved hun stadig, at hun er biseksuel. Der er også nogle af mine veninder, som aldrig har været forelsket i en dreng før, men bare ved, at de er til drenge. Ligesom jeg har aldrig været forelsket i nogen køn før, men jeg ved bare, at jeg er til begge køn. Er det ikke bare helt fair, at man ved det, når man er 13? Eller kan man først være sikker, når man er lidt ældre og har prøvet lidt flere ting? Jeg tror sagtens, du kan vide det, når du er 13. Altså, jeg tror, jeg også var rimelig sikker på, at jeg synes, piger var dejlige, da jeg var 13. Selvom jeg aldrig havde prøvet at være i kontakt med en. Men man ved det bare. Altså, eller også ved du det ikke. Altså, det, nogle gange sker det tidligere, nogle gange gør det ikke, tror jeg. Ja, jeg tror også bare, det kan ske når som helst. Det, jeg er mest bange for ved at springe ud, det er det der med at miste folk, man er tæt på. Det der med, at de ikke accepterer en. Jeg tror, det er meget godt, at jeg først havde venner, der kom til mig med det senere i livet. Fordi jeg er bange for, jeg håber, jeg ville have været nice, da jeg var 13. Ja. Men man ved det ikke. Og det er godt nok vigtigt, når de kommer til dig, at det er en stor ting at komme med. Det er virkelig, de lægger noget... De tror på dig, de stoler på dig, ja, når de lægger det over til dig. Ja, nemlig, du skal virkelig også tage det ansvar. Sådan gør noget godt med det overfor dem, ikke? Ja, og det er jo det. Det er jo lige præcis det, Alberte, hun er bange for. Hun er bange for, at der er nogen, der ikke reagerer med, nå, okay, fair nok. Hun håber jo nemlig, at folk er ligeglade. Yeah. Men hun kan allerede mærke nu, at det måske kommer til at være en stor ting i nogens øjne. Ja, men altså, hvis der er nogen, der ser med, som så bliver den anden del, så har en ven, der kommer over og fortæller, at vedkommende har en anden seksualitet. Så, altså, for helvede, vær støttende. Be cool. Altså, be cool. der kan man virkelig vise, hvad for en ven man er. Alberte, hun får faktisk nogle gode råd til det der med at skulle springe ud fra nogen, der har prøvet det. Og det kan du se lige nu inde på DRTV i Alle de Andre. Hvis du har lyst til at vise Alberte, at du synes, hun er sej, så lav en regnbue-emoji ned i kommentarfeltet.